Hej allesammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave en make-up tutorial, og jeg har lavet en make-up tutorial før, men jeg synes bare, det var rigtig fedt at lave nogle make-up tutorials på min kanal. Og lige så ikke så godt i dag, så den her make-up tutorial, det bliver bare en helt normal make-up tutorial, men ikke så fantastisk godt lys. Men jeg håber, at I kan bære over med det, og jeg synes, det sådan stadig er fint nok. Men inden jeg lige går i gang, det vil jeg også lige sige, at sidste gang jeg lavede make-up tutorial, der var der rigtig mange, der kommenterede på, at du behøver jo slet ikke alt det der make-up til hverdag og sådan noget. Jeg har aldrig sagt på noget til tidspunkt i den video, at jeg går med det her til hverdag. Jeg lavede bare en helt normal make-up tutorial, som alle mulige andre gør. Alle de make-up tutorials, som andre laver, det betyder jo heller ikke, at de bruger det til hverdag, fordi de laver en make-up tutorial. Men det skulle jeg bare lige få på plads. Og det her, den her make-up tutorial, det bliver et sådan lidt rødligt make-up look. Altså det bliver bare sådan lidt mere neutral, men på øjenskyggen, der kommer der lidt rødligt i. Så det bliver bare sådan lidt make-up tutorialen bliver. Og jeg improviserer lidt, sådan jeg ved ikke præcis, hvordan make-up look skal se ud. Det er bare sådan, det improviserer jeg bare med sådan hen af videoen af. Men jeg håber rigtig meget, at vi nyder den her video, og så synes jeg egentlig bare, at vi skal komme i gang. Hey you, can I learn your flavor? It's brand new. Now it's in the papers, all I seem to see. Must be something underneath. Take two, I'm still trying to figure out what makes you hard on the call. I guess it comes from your heart, 'cause when your head's right, you take your time. There's something about the love of things you like. When the strobe hits, bet you're looking for something new. I feel the hate with the staring up across the room. I dare you play your cards, boy, you bet I'm a trendsetter too. Yes. Bet you're looking for something new. Staring up across the room. Bet I'm a trendsetter too. Bulletproof. See your fire when the strobe hits you.